kan ikke rigtig lave andet end at sjov. Der er lige mor her, der bærer begge vores ting. Yes. Nu er vi altså kommet frem til vores sted, hvor vi skal bo. Det er virkelig flot. Så ser det bare sådan her ud. Går vi ind her, nummer 33, hvor vi bor. Virkelig flot lille fællesområde. Et lille spejl. Ej! Chok! Badeværelset har jeg faktisk ikke engang selv set endnu. Nå, der var det sgu. Det er jo lidt, hvad det er, det her. Det er godt. Så kommer vi til vores room. Så har vi sådan en lille ting her. Views. Men vi kan simpelthen ikke komme ud på den her, så skal vi hoppe ud på den. Sofa. Work. Nej, vi skal ikke work. Ja, vi er virkelig trætte. Får noget mad, får noget vand. Og så hygger vi. Ikke? Nu skal jeg lige prøve at lægge Emilies makeup. Det her det er before. The final look. Nu har vi endelig gjort os klar efter en times tøjkrise for mig. Du havde tøjkrise. Det her er the outfits of the day. Har vi Emilie her. Fint. Så er vi så parat til at gøre byen farlig. Ja. Vi er taget på en hyggelig restaurant. Det er hyggeligt, og vi hygger. Okay, nu har vi fået mad. Prøv at se, det har vi også. Det her, det er, hvad det blev til. Det var ikke verdens bedste, men Det er sådan, ja. Nu har vi rykket lokation hen til en hyggelig bar herude. En blanding af en restaurant plus bar. De havde billige drinks, så vi kan få lidt lækkert. Det glæder vi os bare til. rigtig meget. Thank you. Så er der sat med mojito for alle pengene. Vi er gode. Square for drink. Nu går vi i seng. Hej. Hej. Jeg kan simpelthen ikke komme over afsted. Nå. I dag der skal vi ud og shoppe lidt, og så skal vi åbenbart måske ud på en lidt kæmpe natklub, der er her i Prag. Det får vi lige at se. Vejret er sådan, så vi kan ikke rigtig lave andet end at shoppe. Og nu skal vi på en café faktisk også. Det skal vi lige skynde os med. Jeg bliver simpelthen ved med at kigge på mig selv. Jeg kigger. Det her sted er seriøst så hyggeligt. Så over det hele er der bare pæne bygninger. Det havde vi sgu ikke lige forventet. Vi er lige gået forbi det her. Det her det er Old Town Square. Det er satans ikke. Deroppe lidt år. Det er åbenbart her mange folk kommer for at hygge sig lidt. Og så ser vi sådan her ud. Jeg skulle få godt op. Det er det ser sindssygt ud. Nej. Emilie har sørme. Masser af ting. Vejret er virkelig skidt. Humøret er højt. Ingen. Så har vi sgu fået, hvad vi er kommet for. Det er verdens bedste cola. Vi bliver noget med. Det går igen. De har gået der i snart en time. Ja, ikke det gode. Lige siden vi er kommet her. Vi har været her en halv time. Det er bare... Det er nok noget. Hej. Jeg har lige sat hår. Vi er ved at gøre os klar. Hej. Okay, you gotta whisper my name. Yo, hey. Okay, you gotta whisper my name. Jeg ved ikke, om man kan høre mig overhovedet. Vi er kommet frem. Vi er kommet frem til det sted, vi skal være. Vi opdaterer løbende. Vi er færdige for i aften. Kommer søde lille Emilie der. Hun har lidt ondt af sig selv, tror jeg. Vi er på Café. Vi er meget sultne. Ja. Jeg har bestilt pho, hvilket virker lidt mærkeligt, men Mega mærkeligt. nu ruller vi med det. Jeg har fået pho, og jeg er lige kommet til at spise lidt. Jeg ved ikke, om det hedder pho eller pho. Vi har fået det her kæmpe. Jeg troede ikke lige, det var så meget. Nej, det er lækkert. Det er lækkert. Jeg er færdig med at spise, men som den pomfritøs jeg er, så har jeg lige bestilt lækkert. Vi er
taget op i en eller anden kæmpe park. Det her, det er udsigten. Det er helt vildt flot. Der skal lige nogle babyer. Hej. Vi ved ikke lige, om der er et eller andet festival kørende her i dag, for der er rimelig mange mennesker her. Jeg så lige en, der går med sådan en glas. Jeg er meget opsat på at få et glas champagne. Hold da op. Prøv at se det her. Bare til børneshow, jo. Det er da meget nuser. Jeg kan godt se det. Skål, cheers. Yeah, of course. Do you want me to remove this? Skål. Skål. Cheers. Thank you. Just know that I will find my way from you, like flowers from a tomb. While you decide who you are, and I can see right through, like shadows on the moon. And it's all I lose. Yeah, I hate that I made you love me. Sorry if I made me type. Yeah, I hate that I made you love me, 'cause I barely tried. Yeah, Lur en pizza. Altså, den er så stor. Jeg skal udrydde det her. Så godmorgen. Eller, okay, klokken er 2. Det er sidste dag i Prag i dag. Vi har lidt sådan en, vi ved ikke, hvad vi skal lave. Fordi at, den er lidt fedtet, den her. Fordi at vi har lidt fået set det, vi ville. Nu er det sådan lidt bare med at få tid til at gå med et eller andet. Nu skal vi hen og få noget dessert, som er lokal, et eller andet pragsk dessert. Det her sted, det bliver altså bare aldrig gammelt. Det er simpelthen flot altid. Det er altså bare skønt. Der er utrolig mange mennesker hele tiden. Det er sgu smukt. Så er der sgu shoppet. Jeg købte ting til en, der ikke er min kæreste. Hun købte ting til 2 ting. Den fyr, som ikke er hendes kæreste. Og så har jeg kopieret hende og købt en ting til min kæreste. Så har vi saftsus med fået vores lækkerier. Haps. Så dejligt. Så er der taste test på den her. Det hedder en chimney cake. Så var den hed chimney cake. Ej, den er god. Godt, jeg tog med Dubai. Det er crazy. Ikke et 8. Ja, jeg giver det faktisk 8,5. Emilie har fået en, der ikke er særlig tæt. Ej, det pisser mig. Vi har fundet Holy Grail af souvenirbutik. Og så har jeg lige været inde og købe en mega grim en til lidt for mange penge. Og så er der bare det her sted. Så cute. Det er sådan en spænder irriterende. How am I supposed to let you go? How am I supposed to let you walk away? How am I supposed to let you go? You're all I ever wanted in my life. All I ever wanted in my